fællesskaber, engagement. Det er nogle kerneværdier, som musikken er med til at give vores elever i det samarbejde, der er mellem Holstebro Musikskole og Sønderlandsskolen. Som profilskole, der kan vi give vores elever nogle gode oplevelser med musikken. Jamen, vi kan sætte forskellige fagligheder i spil. De konservatorieuddannede musiklærere fra Holstebro Musikskole og de pædagogisk uddannede lærere og pædagoger her fra Sønderlandsskolen. I musikundervisningen synger og danser og spiller vi og lærer om alle de grundlæggende musikelementer. Vi er som musikskolelærer meget afhængige af at arbejde sammen med folkeskolelærerne, fordi de har en helt tættere relation til eleverne, fordi de er her hver dag. Musikken kan jo åbne for et følelsessprog, som de måske ikke ellers er i kontakt med. Musik kan skabe fællesskab og sammenhørighed. Musik styrker deres koncentration, det styrker deres selvværd, og det giver dem stolthed, når de gennemfører et eller andet, hvor de optræder for forskellige. Det er pænt sjovt, fordi da man lærer nye instrumenter, det er vildt godt. Man lærer virkelig meget forskellig musik. Det er godt, og det er sjovt, på grund af, at man lærer meget ting. Men det er eddermorgen også højt. Så når man kommer hjem, så får man en smule hovedpine, men det går jeg over i. Nej, jeg får ikke rigtig hovedpine. Nej, så fordi jeg har et meget stort hoved. Det betyder rigtig meget at have en musikprofilskole i Holstebro. Fordi det er med til at understøtte det gode arbejde, der er lavet i rigtig mange år på vores musikskole. Det er med til at vække børnenes interesse for musik, og man ved ligesom i sportens verden, at man ved, at det hjælper i det kreativitet. Det er så vigtigt, at børn får lov at møde kulturen i børnehøjde. Det gælder biblioteket, det gælder musikken, det gælder teateret. Fordi det er med til at danne vores børn. Og det er med til, at vores børn med den dannelse, forhåbentlig også når de bliver ældre, vil frekventere og bruge vores kulturinstitutioner.